Vi har nu skudt dyret, og det ligger her. Det I skal være opmærksom på, det er, når man går frem til et dyr. Det kan være råvildt her, det kan være kronvildt, dåvildt eller hvad det skal være. Så vær altid parat til at give det et fangstskud. Det er meget ofte sådan, at når man kommer lidt tættere på vildtet, det ikke er dødt, så vil det forsøge at komme op igen. Og der gælder det om at få afgivet et fangstskud, som enten skal afgives på halsen, hvis det er muligt, eller på kroppen omkring hjerte-lunge-regionen. Det er vigtigt, at man er opmærksom og klar hele tiden. Det sker en gang imellem, at når man kommer hen til et stykke råvildt, der ser ud som om det er dødt, og man går hen og tager fat i det, så sker der det, at der lige pludselig kommer liv, at man opdager, at den ikke er helt død endnu. Så gælder det om at få låst bagbenene med den ene fod her, så den ikke kan komme op og sparke med de skarpe klove, den har her. Derefter skal man ned og dreje hovedet fremad sådan her, så man blotlægger nakken. Derefter tager man sin kniv, som man så fører ind her, cirka et par bredder bag øret. Som I kan se her, så er det cirka et par fingerbredder bag øret. Man finder stedet, hvor der er hul ind til hjernen, og så fører man kniven ned igennem der. Den vil så gå hele vejen ned igennem i hjernen, og dyret er dødt på stedet. For lige at demonstrere, hvad det er, der sker, når man fanger dyret af. Man bukker hovedet fremad her. Dermed åbner man adgang ind til selve nakken her. Det man så gør, det er, at man kører kniven ind her, finder hullet, kører den ned igennem her og ned i selve hjernen. Det er sådan skråt fremad mod næsen. Det er derfor, det er så vigtigt, at kniven ikke har den der meget brede klinge, men en klinge, der passer til det her hul her. En lommekniv, den vil aldrig kunne gå ind der i den her bredde i hvert fald. Så derfor kan det være et problem. Den kan ikke fange af. Bladet på et stykke råvildt er det stykke, der omfatter hjertet, som ligger hernede, de tilstødende lungeregioner og en del af skulderbladet. Så en bladkugle er altså ikke et skud på skulderbladet, men i hele den her region her, som er cirka 20 cm i diameter. Det er det, man kalder for bladet. Man kan skyde et dyr på hjertet direkte. Så siger man, det er en hjertekugle. Det vil ofte medføre, at dyret vil springe op i luften, komme på jorden igen, og så vil det forlade skudstedet med høj fart, og så vil det ligge forændt cirka en 50-75 meter fra skudstedet. Det andet, det er en høj bladkugle. Den sidder heroppe i rygregionen. Den vil medføre, at dyret bliver lammet i hele bagkroppen og vil sætte sig ned og så falde om og er død. Man bør tilstræbe at sætte kuglen sådan cirka her midt i kroppen. Hvis man tager en lige linje fra bagkanten af forløbet op til midt på kroppen, så har man den største tolerance til alle sider for at præstere en dødbringende kugle første gang. Vi er nu kommet hjem med dyret, og det første jeg altid gør, når jeg kommer hjem med et dyr med trofæ på, det er, at jeg skærer trofæet af. Det vil sige, at jeg nu skal have fjernet hele ansigtsmasken, alt skindet, der sidder på denne her del, så jeg kan komme til at skære trofæet på den rigtige sted. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal skære op her i skindet her. Og vi fører bare kniven ind her og skærer ud efter hele tiden. Sådan her, og det gør vi, indtil vi kommer op på højde med øret her. Derefter, så skærer vi op her på samme måde. Op bagved, lige mellem ørerne og opsatsen. Hele vejen op her til midten. Sådan der. Så har vi skåret den på den ene side. Vi har nu vendt dyret om på den anden side og gør det tilsvarende på den her side. Simpelthen ind og skærer op. Sådan her. Op hertil. Derfra op ved ørerne. Og hele vejen op til det sted, hvor vi sluttede på den anden side. Sådan her. Så er den åbnet her. Det næste, der så skal ske på begge ører, det er, at vi lige lægger dem fri herinde. Lige skærer en gang, så vi får lagt ørerne tilbage. Sådan her. Og det samme gør vi selvfølgelig på det andet øre. Nu skal vi have fjernet skindet, og der tager vi fat hernede, og så lægger vi et snit. Vi kan mærke knoglen hele vejen derinde. Så vi skal bare følge den, næsebenet her,
og så ellers følge knoglen hele vejen derind af. Sådan her. Og her der støder vi så på selve øjet, og det er en meget sej hinde, der sidder her, så den skal vi lige ind og have prikket hul på. Den er utrolig sej at få fat i, den her. Sådan der. Og så kan vi køre videre rundt, og der skal vi så lige sørge for at få skindet her på den anden side med os. Sådan der. Her. Og her skærer vi så op til selve opsatsen. Vi skærer ind her udefra. Sådan her. Og så følger vi rosenkransen rundt. Samtidig med at vi lige skærer det frit. Rundt om rosenkransen. Sådan der. Og det samme den anden vej rundt her. Ind ved rosenkransen. Rosenstokken derinde. Og så løsner vi det her. Så vi får det hele med. Sådan der. Det var så den ene side. Nu skal vi have fat i den anden side. Sådan der. Og så har vi den der lille fine ansigtsmaske her. Inden vi skal til at skære det, så har vi lige en ting, vi skal have gjort. Vi har de 2 kæbehalvdele, der ligger her, som er samlet heroppe. Det er simpelthen at stikke en gang her. Lige lave et snit her, ganske lille snit. Og så er vi klar til at hænge den op og få den skåret. I den her stolpe, der har jeg skruet en kraftig skrue i, cirka 1 meter over jorden. Og det er på den her skrue, eller søm, som jeg hænger dyret op på, når jeg skal skære det. Vi har nu dyret op at hænge på skruen her, ind igennem underkæben, og det hænger rigtig godt her, og som I kan se her ned efter, så har vi lagt forløbende ud til siden og bagløbende ud til siden her, og det gør, at den hænger fast og stabilt i hele kroppen. Nu går vi så klar til at skære trofæet, og det første vi gør, det er, at vi tager lige en kniv og slår på her, og så kan vi høre, at her der er knogle, og her der er brusk. Den brusk her, den skal vi have skåret væk nu. Så vi prøver lige at finde stedet, hvor brusken starter her, der. Og så lægger vi et snit, der følger knoglen i en bue skråt opad. Sådan her. Sådan der, så vi får hele det bløde næsebrusk skåret væk her. Vi skal nu til at skære vores trofæ af. Og til det formål, der har jeg en lille fin sav her, bred klinge, meget fine takker her på, skær, og det er den, vi skal anvende, når vi nu skal til at skære trofæet. For at skære trofæet korrekt, så skal det være sådan, at man faktisk lige bryder undersiden af øjenhulen her. Der er ligesom sådan en lille forhøjning her på undersiden af øjet. Men for at være sikker på, at vi ikke kommer til at skære skævt, så foretrækker jeg altid, at snittet ligger lige under den forhøjning, der er her ved øjet. Det betyder, at jeg starter på et sted midt mellem næsebenet og overkæbens kant her. Lige midt på der sætter jeg min sav på, og når jeg står her og kigger oppefra og ned, så kan jeg justere saven både sideværs og i vinklen her. Det vil sige, at jeg sætter den på her, sætter lige fingeren, og så lægger jeg lige så forsigtigt det første snit, så jeg er sikker på, at jeg har den rigtige vinkel dernede efter. Sådan der. Når det så er gjort, så stikker jeg mine fingre ind her ved øjet, så jeg markerer med min pegefinger på denne her side, min tommelfinger tilsvarende på den modsatte side, fordi når jeg så oppefra kigger ned, så kan jeg hele tiden justere mit snit, sådan at jeg får skåret det fuldstændig korrekt dernede af. Og det gælder bare om hele tiden at sørge for at justere snittet, så saven skærer det rigtige sted. Og så er det bare at køre den ned igennem. Ingen problemer i det. Når vi kommer herned omkring, så støder vi på den hårde del
af knoglerne her i nakken på dyret. Og det tager lidt længere tid, og det er lidt hårdere at skære i, så derfor tager jeg fat omkring trofæet her, og så skærer jeg godt til her. Der er ikke noget, der rigtig kan gå i stykker her. Så det er bare at komme igennem nakken, hvirvlerne hernede, som er meget, meget hårde. Når vi nu når ned til nakkeknuden her, og vi kommer igennem selve nakkeknuden, tjup, sådan der røg vi igennem nakkeknuden. Så kan vi tage trofæet ud her, og så kan vi tage vores kniv, og så kan vi med kniven lige skære det sidste af her. Så er vi fri. Og så står vi her med vores afskårede trofæ, som stort set er klar til at blive kogt af. Når trofæet er skåret af her, så gør jeg det, at jeg med det samme putter det ned i en spand vand. Årsagen til at gøre det, det er, at jeg gerne vil have trukket alt det blod ud af dyret, som sidder inde i, så det ikke går ind i knoglen. Blodet, der går ind i knoglen, det er svært at fjerne bagefter, når man har kogt den af. Så derfor altid ned i vand. Lad den stå der i et døgns tid. Skift vandet og giv den et døgn mere. Og så kan du ellers putte den i fryseren, eller hvad du vil, og så koge den af senere. Så er blodet trukket ud af hovedet. Nu har vi skåret trofæet, og det næste jeg så gør, det er, at jeg hænger dyret op, så det kan dryppe af. Jeg har her i carporten en skrue, jeg kan hænge den op på. Jeg har også inde i garagen, hvis det er nødvendigt. Så kan jeg hænge den op her, og der får den lov til at dryppe af. Og det gør den ned i min spand hernede under. Samtidig kan I se, at jeg har fluenet på. Det er vigtigt her i den periode, hvor der er mange fluer, at få trukket sådan et fluenet henover, så der ikke går spy i den. Nu er vi så nået hertil, hvor vi skal til at flå dyret. Og der kan vi bruge det samme søm, skrue og starte herfra og flå det ned efter. Men jeg har, fordi jeg også ordner dårvildt en gang imellem, lavet en lidt anden konstruktion herover, som kan hjælpe mig med de tunge dyr. Det er slet ikke nødvendigt til et stykke råvildt, men jeg har sådan et lidt smart udstyr her, som jeg kan bruge til de tungere dyr. Vi skal nu have den op at hænge, og der kan vi så vælge at flå dyret fra halsen af og ned over kroppen, eller vi kan vælge at hænge den op i bagløbene her, og så flå den her fra bagløbene af og så ned mod halsen. Hvis man vil hænge den op i bagløbene, så har vi sådan en ting som denne her, som vi kan sætte ind. Og det gør vi ved, at vi har en sene, der ligger her. Vi har knoglen her. Der stikker vi et hul her. Og det gør vi i begge bagløb. Stikker et hul her. Så stikker vi vores bærejern ind her. Og ind i den anden her. Sådan der. Og når vi har dem på, så vi har den rigtig i. Sådan der. Så kan vi trække dyret op og hænge det her i krogen her. Det er altså de to metoder, vi har. Nu er vi så nået så langt, så vi skal til at flå det her stykke råvildt. Og der starter jeg altid med at åbne den i skindet her fra halsen, hvor vi åbnede den, da vi brækkede den op, og ned til buen hernede, hvor vi også åbnede den, da vi brækkede den op. Så det stykke skal jeg lige have åbnet, og det gør jeg simpelthen bare ved at stikke kniven med æggen ud af, ind her og køre nedad, følge brystbenet der nedad. Sådan her. Sådan der. Så har jeg åbnet den her. Det næste jeg så gør, det er, at jeg skærer rundt heroppe ved halsen. Og der kan man tage fat her og lige lægge et snit helt op, så langt op som muligt. Hele vejen rundt her. Og lige snart jeg har fået åbnet, så begynder jeg at trække ud i skindet og åbner den her nedad. Og der følger jeg bare sådan, så jeg følger hinderne, der ligger imellem skindet og kødet nedad på dyret her. Og så efterhånden, som jeg får lukket op, så skærer jeg videre rundt her. Sådan der. Åbner igen her. Indtil. Sådan der. Og det samme gør sig gældende på den modsatte side. Jeg kan lige allerførst lige lægge snittet her. Det giver lidt mere plads at arbejde med. Sådan her. Og så begynder jeg at skære rundt heroppe.
Og det fortsætter jeg så med hele vejen rundt. Klip. Vi har nu fået den skåret hele vejen rundt og lige løsnet den på det første stykke. Det der sker nu, det er, at vi tager fat i skindet, og så trækker vi simpelthen bare nedad, så godt vi kan, hele vejen. Skindet det glider lige så fint af. Sådan her. Og der hvor det sidder fast, der trækker vi ud, og så hjælper vi til med kniven, sådan at vi hele tiden får fritgjort det. Trækker ud, så vi kan se hænderne her. Sådan der. Og så tager vi fat igen, og så trækker vi igen nedad. Nu skal vi til at have fat i det her på forsiden her. Og for at komme ind til det, så skal vi have fat heroppe på forsiden, og så åbner vi her, og det gør vi hele vejen ned her langs med, så vi får løsnet skindet her på forsiden. Sådan der, lige så fint sørge for, at kødet bliver på dyret, og vi kun tager fat i skindet. Og det samme sker på den anden side her. Tag fat, træk ud, følg hænderne dernedad. Vi er nu nået ned til forborgene, eller forløbene, som det hedder nu. Som kød, der hedder det forborg. Vi er nået her ned til, og vi skal nu have skindet af på bagsiden her, ned, så vi kommer helt ned. Og det kan I se, det kan vi lige gøre, simpelthen bare ved at trække i det. Træk godt ned i det. Følg med kniven, hvis det bliver nødvendigt. Man kan også bruge bagsiden af kniven til at hjælpe med, simpelthen ved at stikke den ind og presse nedad. Så løsner det sig sådan her med bagenden af kniven. Ned her. Sådan. Når vi når ned til her, hvor vi har leddet hernede, så skal vi ind under her, og ind under på den anden side. Og det gør vi simpelthen ved at tage fat på begge sider og trække nedad her. Nu kan vi komme ind og lige prikke et hul herinde i vævet herinde. Så har vi hul hele vejen igennem her. Lige snart vi har det, så har vi fået frigjort, så vi kan trække den ned af forløbene her. Og det samme gør vi selvfølgelig på den anden side også. Mens vi nu er ved det her, vi har fået skindet af, så kan vi tydeligt se indgangshullet, som sidder her. Og på den anden side, der har vi udgangshullet, som er væsentligt større, som sidder her. Det vil sige, at dyret er skudt skråt igennem kroppen, men har gået igennem de vitale dele derinde. Og det er meget, meget vigtigt, når man skyder et dyr skråt forfra, at det passerer igennem hjerte-lunge-regionen, sådan at man får et gennemskud af de vitale dele. Vi er nu nået dertil, hvor vi har fået skindet ned, så vi har forløbene her frie, og vi skal nu have trukket skindet ned af forløbet. Og det gør vi simpelthen bare ved at tage fat i det, og så ellers bare trække det nedover, sådan her, indtil vi kommer ned her til leddet her. Og det samme på det andet forløb. Vi skal nu have skåret klovene fra, og der kan vi skære dem her. Det er sådan, at man kan se leddet bukker der, men det er ikke her, man skal skære dem. Man skal et lille stykke længere ned, altså her omkring. Der er et naturligt sted her, hvor der ikke er noget, der holder helt sammen på det, så man kan faktisk skære rundt her i selve brusken, og så kan vi lige tage og brække den op sådan her. Og så vrider vi bare rundt, hele vejen rundt her, sådan der. Så har den løsnet sig herinde, og så mangler vi simpelthen bare lige at skære den over der. Så er den skåret af på det rigtige sted. Og det samme gør vi på det andet forløb. Ja, nu fortsætter vi så ned over dyret med skindet, og igen her tager vi simpelthen bare hiver ud i det, og følger med ned i hænderne hele vejen. Og lige sådan på den anden side her. Sådan her. Og så kan vi vende den om, og så kan vi simpelthen tage fat igen, og så kan vi trække skindet ned over, sådan der. Hernede, der begynder det at blive lidt vanskeligere, for der sidder det lidt bedre fast. Og der er det vigtigt, at vi hele tiden kan følge med kniven, når vi skal ned over ryggen her. Det er altid det værste sted. Men det går.
Ellers brug kniven, både den ene og den anden side, og pas på, at kødet ikke hænger fast. Sådan der. Og vi er nu nede ved halepartiet, og der skal vi lige have den skåret her, lige fuldt med. Endetarmsåbningen rundt der. Vi skal nu have fat i bagløbene, bagkøllerne, og igen her, der er skinnet noget tyndere indvendigt her, så der skal vi lige være lidt forsigtige. Vi skal ikke have ødelagt det der gode inderlår her på nogen måde, så vi gør det forsigtigt hele vejen bagom her. Sådan der, og det samme på den modsatte side. Løsner det i hænderne. Det er tydeligt at se, når man trækker ud i det, hvor de sidder henne, de her hvide hænder. Og så herinde, sådan der. Så fik vi løsnet det på begge køllerne. Og nu gælder der faktisk det samme som med forborgene, at nu kan vi tage fat her, og så kan vi simpelthen trække dem nedover. Så er de begge to. Træk dem nedover, indtil vi kommer herned på den anden side af leddet. Der. Sådan der. Og så har vi præcis det samme som med forborgene, at det er ikke heroppe, de skal skæres, det er hernede. Lægger snittet rundt her. Sådan der. Og så brækker vi simpelthen rundt. Vi har lagt sådan der var den. Så kan vi skære den af. Sådan der. Så er den af, og så gør vi det samme på det andet. Husk at bortskaffe alt den her slags affald. Ikke ud og lægge det ude i naturen eller andre steder. Det skal bortskaffes som køkkenaffald. Det er det eneste, der er tilladt. Samtidig kan jeg lige sige, at jeg altid, når jeg arbejder med et dyr, har en spand vand stående her ved siden af, hvor jeg kan rengøre mine knive og mine arbejdsredskaber. Det er altid praktisk at have lige ved hånden også. Vi skal nu til at have forborgene af. Det er der, jeg starter normalt. Og det er faktisk noget af det nemmeste. Forborgene hænger ikke fast på resten af skelettet med nogen led eller noget. Det er rene muskler, der holder det hele sammen. Så det er kun at følge de her muskelstrøg. Nu kan vi lige tage det her først, for så får vi et klart blik af det. Her, der ligger der faktisk en hinde hele vejen inde, som skiller den fra selve ribbenene herinde. Og det er simpelthen kun et spørgsmål om at følge den herind efter og få skåret den fri. Sådan her. Alt det her blod her stammer fra gennemskuddet, altså fra kuglen og blodet, der er trukket ud ved gennemskuddet. Det betyder intet ved tilberedning. Det skal vaskes af. Hinderne skal selvfølgelig fjernes, men det her har ingen betydning. Det kan man fjerne bagefter, så det er ikke noget, der skal kasseres, for det ser sådan ud her. Her har vi så den første forborg, dejligt stykke kød, som så kan pusses af til gryden. Vi har nu også skåret den anden forborg af, og vi skal nu i gang med selve bagkøllerne hernede. Og det er straks noget vanskeligere, fordi bagkøllerne sidder med et kugleled inde på selve hofteskålen. Og der er mange måder at gøre det på. En slagter vil nok ikke have gjort det på samme måde, som jeg gør det, men det er nu min måde at gøre det på. Jeg finder hofteskålens kant her. Kan mærke, den sidder lige her. Og der starter jeg sådan set herindefra, og så lægger jeg snittet sådan, så det kommer herop og følger selve ryggraden ned her til endetarmsåbningen. Og det er det, vi skal i gang med nu. Vi starter herinde. Der har vi bækkenpartiet her. Låsen, som det også hedder. Og der kan vi lige lægge et fint snit ned. Vi skal lige passe på, fordi vi skal ikke ind og skære i det gode kød herinde. Og så fortsætter vi opad her mellem maveskindet og selve køllen her. Hele vejen op her. Sådan der. Op her. Og så kommer vi over til her, hvor vi har hofteskålens kant her. Og der lægger jeg lige snittet her. Sådan at vi kommer ind. Vi kan mærke, at knoglen sidder der.
og der skærer vi ind langs med. Det er selve hofteskålen her, det er knogle alt sammen herinde. Så det gælder altså bare om at følge knoglen herinde, og sørge for ikke, at der hænger for meget kød tilbage på selve knoglen. Hele vejen rundt her. Herned til, så er vi nede ved rygsøjlen. Det vi nu skal, det er, at vi skal lige have lagt et snit ned her. På den ene side af rygsøjlen følger bare igen knoglen her, hvor den sidder, ned her. Sådan der. Og så tager vi og skærer i kødet, samtidig med, at vi løfter lidt ud i det. Sådan her. Så får vi alt kødet med. Det er dejligt nemt at komme til det hele her. Sådan. Og når vi når herned til, så kommer det kritiske punkt, for det nu er jeg nået ned til kugleleddet, som sidder inde i hofteskålen. Og den skal jeg have ud, og så skal jeg rundt om kugleleddet. Vi har kugleleddet her, og der gælder det om, at vi skal rundt om det kugleled, så vi må lige så forsigtigt skære i de her hænder, der er her. Og så kommer det faktisk til syne af sig selv her, og falder næsten ud af skålen herinde, som ligger her. Og der skal vi lige være forsigtige her med at komme rigtig rundt om, og komme ind igen på bagsiden her. Stadigvæk følge knoglerne hele vejen rundt. Sådan her. Her, der ligger der så et ben her, som vi også skal lige rundt om. Lige her. Sådan der. Og så kan vi komme ind på bagsiden. Sådan der. Og så kommer køllen af sig selv. Og her har vi så hele den her dejlige kølle. Stor, flot kølle. Og den kan man så enten stege helt, eller man kan dele den i inderlov, yderlov og klump, hvis man har lyst til det. Men en grillet dyrekølle helt, det er helt fantastisk. Vi skal nu have taget slaget af. Slaget, det er det, der består af ribbenene og så maveskindet hernede. Og det første vi gør, det er, at vi lige op for det sted i halsen, hvor vi åbnede den, da vi brækkede den op og tog luft og spiserør ud, lægger et snit ned her til brystbenet her, lige så fint her, sådan der, sådan. Og så tager vi vores sav, samme sav, som vi skar trofæet af med, og så lægger vi et savsnit her på brystbenet. Sådan, så har vi den åbnet her. Vi skal nu have skåret slaget af her, og der skal vi passe på ryggen, for det hele rygkød, det ligger jo her. Det nederste stykke her, det er kun maveskin, så starter ribbenene her og går op efter her. Der skal vi være sikre på, at vi kommer langt nok ned, og der kan man godt lige mærke, når man mærker her, hvor skindet, maveskindet, det slutter heroppe ved rygkødet. Lige inde bagved der sidder mørbraden, så den skal vi så lige passe lidt på. Så vi lægger lige et snit her først. Her ned til. Alt det her skal bare væk. Sådan der. Her. Op til ribbenene. Derfra markerer vi med kniven, sådan at vi holder os et par centimeter under selve rygkødet. Og det kan vi sådan lægge snittet op af her. Sådan der. Op her. Hele vejen op. Helt op til her. Og jeg går helt op til der, hvor den bukker. På det sted her. Det er det stykke, jeg skal bruge af ryggen. Det er derfra og derop til. Så markeringen, den kommer til at gå helt herop til. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg tager en rigtig god saks her. Grensaks. Og så klipper jeg den herop. Hele vejen op.
Og der skal I passe på, for de skarpe kanter her på ribbenene, de river forfærdeligt, hvis man kommer til at køre op af dem med fingrene. Så vi følger bare stykket op her, klipper op af og trækker ud af i den samtidig med. Jeg har nu lagt klippet hele vejen op til her, og så lægger jeg et snit her fra halsen af og ind her. Sådan der. Hvorefter jeg så tager saksen igen, og så klipper jeg op her, løfter ud i den. Sådan her. Og det her, det er så slaget med ribbenene på. Skuddet på den her, det er gået ind her, som vi så tidligere, på halsen, eller skråt foran på halsen. Ind igennem her, og har ved sin gennemgang gået ind og skåret hele rygraden over her. Nu skal vi så have ryggen fri. Hernede har vi hofteskålen. Det er jo knogle alt det her nede. Vi har hofteskålens kant her. Før gik vi med køllen på ydersiden. Nu skal vi have ryggen fri, og det gør vi ved at skære den på indersiden af hofteskålen her. Så vi lægger simpelthen et snit ned her, så tæt ind på hofteskålen som muligt, og det gør vi fra begge sider af. Sådan her. Så er vi inde der. Og så tager vi lige og stikker her i midten, så vi får skåret kødet ned her. Sådan der. Og så brækker vi lige op i den. Sådan der. Nu kan vi så gøre det, for at gøre det lettere, at vi tager vores sav. Og så kan vi lige gå ned her, så kan vi lige skære hernede. Og det gør det lidt nemmere at få hofteskålen af. Sådan der. Og her har vi så selve hofteskålen, som ikke er andet end knogler. Og det er stort set det eneste, der bliver tilbage, når vi er færdige, sammen med hovedet og skindet. Resten af kødet, det kan bruges. Vi skal nu lige have det overskydende kød væk heroppe. Det har ikke noget med ryggen at gøre. Det er muskler, der sidder. Så dem tager vi lige og skærer væk her. Sådan der, så vi har selve ryggen tilbage. På grund af nu, at den er ramt i selve nakken der, så er vi nødt til at skære den måske en lille smule længere nede, end jeg normalt ville have gjort. Jeg ville have skåret den herop. Men her, der skærer vi den hernede, og da ryggen er skudt over, så skiller den jo af sig selv. Her har vi så dyreryggen. Flot, stor, lækker dyreryg. Og det er ikke ret meget, der er gået til spilde på den. Den skal selvfølgelig pusses af. Alle hinderne skal tages af, senere og så videre. Og nedenunder her, der sidder mørbrædderne her på begge sider, som man også kan bruge. De smager vidunderligt, sådan et par mørbrædder her. Men en flot, dejlig dyreryg. Tilbage der har vi så kun halskødet, eller selve halsen og lige det øverste stykke her af ryggen. Og for at få det frit, så er det bare at lægge et snit hele vejen rundt, så langt op man kan komme. Hele vejen rundt om dyret, om halsen her, ind til selve knoglen. Og igen her bruger vi vores sav til lige at skære igennem. Man kan godt finde leddet derinde, så man faktisk kan skille den ad, uden at skal bruge sav. Men her har vi så halsen, som består af noget rigtig, rigtig lækkert kød, som kan bruges til småkød, til fars og alt muligt. Meget, meget lækkert stykke kød. Vi er nu færdige med forlægningen og har resultatet liggende her på bordet. Vi har slagene liggende her. Slagene, dem kan man bruge til at koge fond på, få en rigtig god sauce ud af det. Vi har halskødet her, som kan bruges til småkød, dejlig gryderet, eller man kan køre det til fars. Det samme kan man gøre med forborgene. Skære kødet af og køre det igennem kødhakkeren og få noget godt fars ud af det. Eller man kan for den sags skyld også stege dem hele. De smager ganske udmærket som steg. Så har vi de her to dejlige køller liggende her. Køllerne foretrækker jeg selv at stege hele på grill eller i en ovn. Der skal jeg dem gerne af hernede, for der er ingen grund til at have det der med ind i ovnen.
Og så steger jeg hele køllen her. Det er simpelthen vidunderlig spise. De kan også deles, så man får yderlov, inderlov og klumpen, og så kan man have nogle rigtig gode stykker kød ud af det. Ryggen her er jo noget af det mest lækre, der er på et stykke råvildt. Den skal selvfølgelig pudses af, renses, gøres klar, og så kan man enten dele den, så man har 2 stykker, eller man kan stege ryggen hel. Vi er faktisk klar nu til at putte det hele i fryseren. Man kan godt tage dem op og lige skylle med, rense dem, inden man putter dem i fryseposer. Men man kan også bare putte dem ned, som de er. Og så, når de er tøet op, så kan man rense dem af og vaske dem, gøre klar, og så er de parat til henholdsvis ovn og gryde.